så byder vi velkommen til Martin, som afrunder den mere faglige del af agendaen i dag. Og Martin vil tage os med på en lotto-rejse. Værsgo, Martin. Jo, tak skal du have, Carsten. Jeg har lovet at komme i dag med en praktisk case. Hvordan arbejder vi med det her i praksis? Hvordan arbejder vi med langsigtet branding? Men jeg vil faktisk gerne tage med på en... Er der hold igennem her? Den døde lidt. Er der hold igennem? Kan I høre noget igen? Vi prøver. Jeg vil gerne tage med på en lille omvej, for da jeg skulle forberede mig til i dag her, da jeg sad for en lille uge tid siden, så begyndte jeg at tænke på, hvorfor er det overhovedet, vi skal tale om langsigtet branding i dag? Altså jeg tror også, hvis vi spørger ud i salen her, altså jeg tror alle vil sige, ja, selvfølgelig skal vi arbejde med langsigtet branding. Så hvorfor er det egentlig interessant at bringe på agendaen i dag? Hvad er det i vores omverden? Hvad er det i vores hverdag? Hvad der gør, at det er svært at arbejde med langsigtet branding? Og det sad jeg og tænkte en del over, de her ting. Og jeg sad også en dag, da jeg kørte hjem fra arbejde og tænkte over de her ting, og sad på Lyngbyvejen på vej hjem, og så fandt jeg den her plakat for Thomas Warbergs nye show. Og så, jeg ved godt, Henrik, du siger, man må ikke planke andres idéer, det skal helst være originalt. Men jeg tog faktisk den her og plankede den direkte, og sagde, hvis jeg skulle lave min egen version til i dag, hvordan ville den så lyde? Programmatic, conversion rate, taktisk salg og andre lorteord. Og det er måske lidt frisk sagt, og det er måske at sætte tingene, eller trække tingene lidt til kant, og nu er der dygtige mennesker, der arbejder med de områder, de skal ikke sidde og føle sig enormt krænket lige nu. Men jeg synes faktisk, der er noget interessant inden for de her emner, som hver af de her ord repræsenterer. Jeg tror faktisk, der er nogle sandheder her, som er noget af det, der gør, at det kan være svært at arbejde med branding i dag, som brandansvarlig og som annoncør. Men hvis I er med på en lille rejse her, så lad os lige prøve at kaste os ud i det. Programmatic. Jeg har jo selv været med til at indsource alt vores digitale medieindkøb i danske spil. Så det er jo ikke, fordi jeg er modstander af det her. Men jeg synes bare, der er nogle faresignaler, når man kigger ind i det her. Når jeg spørger nogle af vores ufattelig dygtige folk derude hos os, hvor målrettet er det, vi laver? Nu skal du bare høre. Vi har 45 forskellige, helt fantastiske strategier kørende. Okay, det er fint nok. Hvor mange forskellige kreativer bruger vi så? Sådan i bedste fald 3 forskellige kreativer. Og der begynder jeg at blive en lille smule nervøs for branding. Det virker lidt som om teknologien fuldstændig har taget magten fra os. Hvis vi kan alle de her fantastiske ting, så burde det måske også være muligt at lave noget federe kommunikation, noget mere kreativ kommunikation i de enkelte kontaktpunkter. Når vi så kigger lidt ind i det, og nu skal man nok bruge sig selv som eksempel her, det har jeg også gjort, i stedet for at hænge andre ud. Jeg tror også, man kunne have fundet andre eksempler. Jamen, så ser på, hvad er det for nogle displaybanner, vi kører, baseret på en masse fantastiske strategier. Ah, come on, altså. Det kan godt være, at det er begrænset, hvor meget branding der kan være i et banner, fair nok. Men altså, det her burde man altså kunne gøre bedre. Det er altså som om teknologien har taget magten fuldstændig fra os, hvis vi taler branding. Så jeg kunne godt tænke mig at være en af dem, der ligesom kunne gøre op med det her ord programmatic, som jo efterhånden alligevel fylder det hele. Altså det, alt er jo programmatic i dag efterhånden. Altså er det bare blevet en dårlig undskyldning for dårlig kreativitet og dårlig branding? Altså det kan jeg godt være en lille smule nervøs for. Så tænk nu, hvis vi kunne afskaffe det her ord. Hvad nu, hvis vi kunne kalde det målrettet branding i stedet for? Må man så ikke ville tænke det lidt anderledes i forhold til, hvordan man eksekverer alle de her ting, som kører under programmatic-sporet? Det tror jeg. Så, Louise. Tak til salg, hvor du er inde og brøre. Og det er jo fair nok altid at have den her diskussion. Skal det være en 60-40-fordeling, eller skal det være 40-60, eller virkeligheden er måske i virkeligheden, altså den hedder måske 60-70 eller 20-80 i de fleste af vores virksomheder, fordi vi bliver presset. Kravene til den kortsigtede bundlinje, kravene til at nå budgettet er benhårde. Så vi bliver lidt presset i forhold til at skubbe ting derover. Men altså, jeg synes bare, altså helt ærligt, jeg synes præmissen bliver lidt forkert. Jeg synes, vi kommer til at stille det op på sådan en måde, hedder det, er det langsigtet branding, vi skal investere i, eller er det taktisk salg? Og så når man hurtigt derhen til at sige, er det overhovedet branding, vi skal investere i, eller er det ikke branding, vi skal investere i? Og så sidder jeg bare og tænker, kan vi ikke gøre det lidt bedre med hele den her enorme sum af penge, vi smider i det, vi kan kalde den taktiske pulje? Som du også var lidt inde på, Louise, altså, det er jo følelser for fanden. Det er jo følelser, der får vores verden til at dreje. Det er følelser, der får os til at træffe de rigtige beslutninger, eller beslutningerne hele taget. Og jeg synes bare, det er interessant at se. Altså, vi kan jo alle sammen finde ud af det, hvis vi laver en kæmpe tv-reklame, vi ved, den skal køre i mange år. Selvfølgelig handler det om følelsen, når vi laver den. Men når vi er nede og lave de taktiske ting,
Altså, det bliver enormt rationelt, de ting, vi laver. Og det er bare interessant, når man kigger ind i diverse analyser. Altså, den følelsesmæssige del, den får altså også tingene til at fungere, når vi er nede på kortsigtet plan. Så kunne vi ikke gøre det en tand bedre, når vi er ude og tale hele den taktiske del? Så hvad er vi nu? Hvis vi ikke kaldte det taktisk salg, hvad nu, hvis vi kaldte det brandaktiverende tiltag? Igen, ville vi så ikke tænke det anderledes? Ville vi ikke kun få mere ud af hele den sum penge, vi smider ned i de brandaktiverende tiltag, skråstreg taktiske salg, hvis vi var lidt bedre til at lave noget branding i de ting, vi har dernede? Det tror jeg vil kunne drive mange af vores brands lidt anderledes. Det sidste ord, jeg lige har taget med her i forhold til mine lorteord, som jeg så frisk sagde, det er conversion rate. Og det er jo ikke igen, fordi jeg har noget imod de mennesker, der sidder og optimerer dag ud og optimerer dag ind i forhold til at få kørt folk igennem på vores diverse websites. Men jeg synes bare, der er en tendens til, at vi presser magien ud af vores brands. Vi er så fokuseret på at skubbe forbrugeren fra punkt A til punkt B, og det skal helst foregå så nemt, så hurtigt og så gnidningsfrit som overhovedet muligt. Og den der enorme fokus på kundeoplevelsen, synes jeg bare gør, at vi engang imellem glemmer vores brandoplevelse, som vi burde have en fantastisk mulighed for at skabe. Nu har jeg selv taget et eksempel med fra vores egne Lotto hjemmeside, og det kan da godt være, at der er fantastiske conversion rates på vores hjemmeside her. Det kan godt være, at vi leverer en masse salg, men altså, helt ærligt, hvor er magien henne, hvor er brandoplevelsen henne i det her? Den savner jeg, og der kan jeg godt begynde at blive lidt bekymret. Så hvis vi sådan tager de her områder, programmatic, conversion rate og taktisk salg, og ligesom kobler det sammen, og hvis vi skal navigere i den her verden, hvad er så løsningen på det? Og nu skal jeg nok nå frem til en konkret case også på det. Men jeg tror simpelthen, vi er nødt til at tage magten tilbage over brandet. Jeg tror, vi er ved at miste magten, mange af os, fordi teknologien går så stærkt derude. Det sjove er egentlig, når man kigger på det her, nu er det min egen checkliste, jeg bruger. Men altså, man kunne slå op i en bog, 15 år gammel bog omkring branding. Jeg tror, det er nogle af de samme ting, man vil finde. Og jeg tror, vi skal tilbage til nogle af de her ting for at drive rigtig god branding og langsigtet branding. Punkt nummer to. Der kunne også have stået, find dit purpose, eller hvad det nu kunne være. For mig fungerer det at sige, find ud af, hvad dit brand, hvilken følelse dit brand skal eje. Så handler det om at bygge et emotionelt lag ind i kommunikationen hele vejen igennem. Det handler om at finde nogle tydelige brand devices, som kan skabe sammenhæng på tværs af de enorme mængder af kontaktpunkter, vi står overfor, ikke mindst digitalt. Og så tror jeg, det handler rigtig meget om at finde ind til magien i sit brand, og få genskabt den i den digitale aktivering. Det er i hvert fald den checklist, vi prøver at løbe efter hos os i Danske Spil, der vi ligesom skal have modsvaret til de her forskellige tendenser, som jeg synes er der i forhold til at sætte vores branding under pres, og ikke mindst en langsigtet branding. Så, Carsten, tilbage til, jeg lovede at tage en case med her på Lotto. Lotto, bare et par ord omkring det. Jeg tror, I alle sammen kender til Lotto. Kendskabet er i hvert fald 87% i befolkningen, så vi er nok en små 250 mennesker herinde, der kender til Lotto. Det er faktisk ikke så mange år igen siden Lotto faktisk så dagens lys. Det er faktisk et brand, der kun har små 30 år på banen. Der kommer 100 nye millionærer hver eneste år. Der er mere end 100.000 vindere hver eneste uge. Og så, som jeg alle sammen ser sikkert, der er et fast højt medietryk på Lotto på tværs af TV, radio, digitalt og mange af de forskellige medier, du var inde på, Louise. Det vi også kigger ind i, det er, at vi kan se, at der er et faldende antal kunder på Lotto. Vi mister simpelthen kunder stort set dag for dag, eller det er i hvert fald gjort en periode. Og er det så mærkeligt, at vi gør det på Lotto, eller har gjort det på Lotto? Hvis I tænker tilbage til den gamle verden, har jeg kaldt det her. Der var lottotrækning på tv. Man satte sig foran sit tv i den bedste sendetid, fandt sin lottokupon frem, fandt sin lille, måske afbitte blyant frem, og gjorde klar til at sidde og strege tallene ud et efter et, i takt med, at lottokuglerne faldt ned. Og man sad og fulgte med det. Ej, nu er jeg 3 rigtig. Ej, nu er jeg 4 rigtig. Men det er lige præcis i dag, at den store gevinst kommer. Altså, der havde man magien i Lotto. Du havde simpelthen hele magien foræret. Og hvor vi så endt i dag? Hvor står Lotto så i dag? Ikke? Altså, programmatik og taktisk salg, det er presset os derhen til at køre en masse taktisk kommunikation på Lotto. Det er altså ikke
hånden på hjertet, det er altså ikke fantastisk branding. Det kan godt være, at det fungerer i forhold til at drive noget salg, men det er altså ikke det, der driver noget som helst i forhold til brandet på sigt, hvis vi skal være lidt hårde mod os selv. Vi har godt nok flyttet salget og trækning osv. over på vores online platform, website, app er der så med også kommet, men hvor er brandingoplevelsen? Hvor er magien henne? Den forsvinder. Og hvis vi lige skal runde kommunikationen, jamen den var sørme også endt ud i at blive sådan noget, der handlede om materielle glæder. Altså, det handler om at drømme om at få lov til at vinde en lysrød båd. Så hvor er følelseslaget henne? Det var lidt der, vi stod på Lotto for et lille års tid siden. Og så prøvede vi at finde tilbage til checklisten her. Gør vi de ting, der står på den her liste? Ikke helt, vel? Og hvis vi skal gøre de her ting, hvad skal vi så gøre? Man kan jo lave, når man skal lave kommunikation for noget som Lotto, kan man jo vælge alle mulige forskellige retninger. Det kan være, at man skal spille på følelsen i forhold til, at man kan få indfriet sin store drøm, man kan købe sin Ferrari, man kan købe sit sejlskib. Det kan være en følelse omkring, at man har lyst til bare at sige fuck det hele og sige sit job op, hvis man vinder en masse penge. Der er en masse forskellige følelser, man egentlig kan sætte i spil, når man skal lave den her form for kommunikation. Vi valgte det her. Vi valgte at tabe ind i at sige, det der egentlig gør os alle sammen allermest lykkelige, det er en følelse omkring at glæde dem, vi holder af, og bruge tid sammen med dem, vi holder af. Der valgte vi at sige, det er den følelse, vi skal eje med Lotto fremadrettet. Udtrykt ved en enkelt sætning her, der er intet som glæden ved at give. Det kan også formuleres endnu kortere, Lotto, del glæden. Så har vi ligesom været igennem check. Liste, sådan, tage magten over brandet tilbage, få defineret, hvilken følelse vi vil eje, hvis vi så hopper lidt videre på checklisten. Så sad vi og kiggede ind i og sagde, jamen det er jo meget fint, at vi gerne vil tage ejerskab på den her følelse omkring del glæden. Men hvordan får vi skabt noget følelse, eller en kommunikation, som lige får hårene til at rejse sig på armene, altså virkelig får arbejdet med den emotionelle del. Og hvordan får vi skabt nogle tydeligere brand devices, som vi kan arbejde med på tværs af alle de her forskellige kontaktpunkter. Og Henrik, vi sad faktisk og lavede en masse forskellige analyser. Vi prøvede faktisk at lave en masse forskellige analyser omkring det her. Hvad fanden er det, vi skal tage fat i? Hvad er det, vi skal gribe i for at lave noget fed kommunikation? Hvad er det, vi skal gribe i for ligesom at få næven tilbage i brandet? Og lavede en masse analyser, holdt en masse fokusgrupper, og der var faktisk et enkelt citat, som egentlig stod ud til allersidst, og det var faktisk næsten det eneste, vi overhovedet brugt. Et citat, der hed, hvorfor viser I aldrig de rigtige vindere? Og så kom vi selv til at sådan snakke om og tænke på, altså, jamen hvorfor er det i virkeligheden, vi går og laver fiktiv reklame? Der findes en masse fantastiske vinderhistorier. Når man taler med de mennesker, der har været så heldige at vinde 6 millioner, 19 millioner, eller hvad det nu kan være, de har vundet på tværs af vores forskellige lotterier, så har de mest fantastiske historier. Altså historier omkring, hvordan var det at blive ringet op og få at vide, at du har vundet. Historier omkring, hvad de brugte pengene til, hvordan har de glædet deres børn osv. Der er faktisk, når man dykker ned i de mest fantastiske historier omkring de her ting. Men det helt store problem var, hvordan får vi folk til at stå frem? Hvordan får vi folk til at fortælle deres historie på en personlig måde? Fordi det, der sker, hvis man skulle være så heldig og vinde en masse millioner, man har ikke lyst til det, men vil gerne være anonym. Så hvordan kunne vi ligesom løse den der del? Hvordan kunne vi stadig få noget nerve ind? Hvordan kunne vi stadig finde frem til de rigtige vinderhistorier, som vi meget gerne vil bruge som content i vores kommunikation og til at styrke brandet. Der fandt vi på et interessant greb. Vi har simpelthen skabt en millionærklub. En klub, som vi alle sammen går og drømmer om at være medlem af. Vi går alle sammen og drømmer, tænk hvis det er os, der vinder på fredag eller på lørdag, eller hvornår trækningen er, om det er Eurojackpot eller Lotto, man spiller med. Men vi gik faktisk ud og skabte en millionærklub, som man bliver meldt ind i, hvis man vinder over 1 million kroner i Lotto. Så bliver man medlem af den her eksklusive klub. Det, der så også sker, det er, at man bliver inviteret til en millionærfrokost ude hos os, hos Danske Spil. Vi holder en millionærfrokost en gang i kvartalet. Alle dem, der så har vundet i det kvartal, der er gået, de bliver inviteret med til millionærfrokost. Og det skal jo hilse at sige, det er en relativt speciel følelse at sidde ved det der bord, ikke? Som jeg, når jeg sidder der. Jeg har jo ikke vundet. Så sidder jeg ved siden af en, på min højre side sidder der en, der har vundet 114 millioner ikke, i Eurojackpot. Ikke? På den anden side sidder der en, der har vundet 19 millioner. Altså, men det er sådan en lidt speciel følelse. Det er virkelig en speciel følelse at sidde der og føle sig en lille smule uden for det gode selskab. Men når det så er sagt,
så kommer der de mest fantastiske historier op. Mange af de folk, der har vundet de her penge, de har måske kun fortalt det til deres allernærmeste. Måske kun lige til deres partner, måske til deres børn. Ellers har de ikke fortalt, at de har vundet. De har ikke fortalt, hvordan det er at vinde. Men når I så kommer ud til den her millionærfrokost, og lige pludselig er blandt ligesindede af andre mennesker, der også har vundet et kæmpe millionbeløb, så begynder de at åbne op, og så begynder de at fortælle deres historie. De mest fantastiske historier om, hvordan de ikke har haft råd til det ene eller det andet, og lige pludselig vinder de en masse penge, og hvordan de har jublet, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Og hvordan de har glædet dem, de holder af, og så videre. Lige pludselig folder de det ud, og der opstår de mest fantastiske historier. Men stadigvæk, de har ikke lyst til at stå frem. De har ikke lyst til at stå frem med deres eget navn i medier og så videre og fortælle om den her historie. Men det vi så gør, det er, at vi tildeler dig, så den nye millionær, der så har fundet, bliver tildelt et millionærnummer, som vi så kan bruge i vores kommunikation. Og lige pludselig begynder vi at have noget, der hænger sammen. Vi har delt glæden, som er den følelse, vi gerne vil have. Vi har noget ægte autentisk omkring de ægte vinderhistorier, vi har fået fat i. Vi har millionærnummeret, som vi kan bruge i vores kommunikation som brand device, også på tværs af alle vores forskellige medier. Og så begynder vi at have fat i noget, der er interessant. Og nu kommer der nogle eksempler på, hvordan det så har set dagens lys, hvordan vi har prøvet at rulle det her ud i forhold til at arbejde med en langsigtet branding, i forhold til at styrke branding i det hele taget, i forhold til at tage magten tilbage over brandet, så det ikke er teknologien, der løber foran, og os, der løber bagefter. Kommer der en film, og det her, jeg skal sige, ikke, Carsten, at den er jo kørt i bio. Den er jo stort set sponsoreret af jer, og den virker pissegodt, ikke? Ja, det havde jeg lovet at sige, ikke? Vi prøver at rulle den. Og det er en ægte vinderhistorie, det her. Prøv at fortælle din historie. Jeg har simpelthen ikke tur til at kontakt før nu. Det er jo knap 40 år siden, at vi sidst har set hinanden. Vi mødte hinanden på... Vi skole sammen i Jylland. Jamen, vi var sådan uadskillelige. Det var sådan en meget mærkelig fornemmelse, som jeg aldrig har haft før, og heller aldrig har haft siden. Og jeg ved ikke rigtig, hvad det er, før det nærmest er for sent, og fra den ene dag til den anden bliver han sendt hjem til Australien. Jeg tror ikke, der har gået ret mange dage, uden jeg har tænkt på ham. Men frygten for, at han havde det anderledes, end jeg havde det. Undskyld. Jeg har boet alene i mange år. Og jeg har en smadret sød nabo. Og en gang imellem har jeg nok siddet og talt lidt rigeligt om James. Så en morgen, da jeg vågner, så ligger der et venligt spark i røven, som hun kaldte det. Hun er sgu bundet i lotto. Hun siger, at vi skal til Australien og finde James sammen. Nu skal det være. Nu skal der ikke ventes længere. Baseret på en ægte historie fra Lotto Millionær 3254, som vi har bragt til live her. Og her bringer vi den jo langt ud, rent følelsesmæssigt, det er vi med på. Og der skulle også en lille smule mod til Henrik at præsentere den her for bestyrelsen, da de så den her film og det her par og de følelser, vi valgte at spille på her. Men det virker. Og nu vi sidder i den gode stemning her, kører vi lige en ekstra film her. Også en autentisk historie, baseret på en ægte historie. Fortæl lidt om, hvad der skete. Altså, da jeg møder Katrine, der er jeg 25 år. Og jeg kan mærke med det samme, at det er noget helt specielt med hende. Jeg har ikke oplevet det før. Så jeg inviterer hende bare på den her motorcykeltur, og hun siger ja.
Der var ikke noget, der forstyrrede os. Ingen mobiltelefoner. Der var kun os to. Det var som om alt faldt på plads for mig. Så siger hun til mig, at jeg skal være far. Det var jo fantastisk. Og så ændrede tingene sig. Og så nu, så står han der 20 år gammel, ikke, og siger, nu flytter jeg hjemmefra. Det går stærkt. Jeg kommer hjem fra arbejde, og så kommer Katrine ud af døren. Hun har et smil på læben, og så fortæller hun bare, at hun har vundet i lotto. Jeg havde nok aldrig turde drømme om, at vi kommer afsted på sådan en eventyr igen. Men det skal vi nu. Det var så historien fra millionær nummer 3237, vi havde her. Og på den måde kan vi jo fortsætte i takt med, at vi får fat i de gode historier. Og det handler, tror jeg, om at ture. Spille på de store følelser. Vi er med på, at det er de store følelser her, men jeg tror også, det er det, der er med til at flytte et brand som Lotto. Det interessante her er jo også, at nu er nogle gange biografmediet jo relativt taknemmeligt, så det koster lidt penge, Carsten, at køre de her 2 minutters film. Men så længe det virker, så er det selvfølgelig ok. Men det, jeg også synes er interessant, det er, at vi kan bringe det her greb videre ud i alle vores andre medier. Her er det et eksempel på en helt almindelig A-book-plakat, som står ude foran forhandlerne, hvor vi lige pludselig også begynder at kunne sætte millionærnummerne i spil. Og den vej igennem for folk til at drømme om ting, hvis det var mig, der kunne glæde min nærmeste. Så tilbage til det, vi indledte med omkring programmatik og taktiske tiltag. Jamen altså ting, hvis vi kunne kalde det brandaktiverende tiltag, og arbejde med en helt anden form for content. Det synes jeg også lige pludselig, der er mulighed for det her. Dermed ikke sagt, at det her ikke nogle gange kan fungere. Nogle gange handler det bare om at køre et salg igennem. Men en meget stor del af det taktiske budget kan vi begynde at skubbe over på en helt anden form for display-annoncering og content, hvor vi fortæller de her historier. Og sørme om, vi faktisk ikke er kommet så langt, så vi også er trådt uden for den digitale verden og lige har udgivet faktisk en analog bog med en masse nye lotto-vinder-historier. Så den kan I få gratis i alle de steder, hvor I køber ind og spiller lotto. Tag sådan en med hjem. Jeg tror, der er 14 gode historier, hvor hårene rejser sig lidt på armene, når man læser om, hvordan det har været at vinde. Så snakker vi lidt omkring det her med conversion rate og det her med at få magien tilbage i brandet. Der er vi ikke, synes jeg, 120% i mål endnu. Men vi er godt i gang, synes jeg. Vi prøver at sige, hvordan kan vi i den her digitale verden få noget af magien tilbage i brandet. Og i dag, sådan som det foregår i dag, det foregår meget sådan, man spiller lynlotto, det vil sige, der er nogle autogenererede tal, og man når egentlig næsten aldrig at se på de her tal, før man sidst på ugen får en mail om at sige, du har vundet, eller du ikke har vundet. Hvis man nu skulle prøve at gøre lidt op med det, sådan så folk har et lidt andet forhold til de tal, man nu spiller på. Tidligere har man jo selv kunnet vælge tallene, eller det kan man faktisk stadig nede i butikkerne, der er ikke så mange, der gør det. Men kan man i vores digitale verden skabe et lidt andet forhold til de tal, man nu gerne spiller på? Og man går og tænker på, kan jeg vide, om det er nu de tal, der bliver udtrukket på lørdag? Så der har vi lavet forskellige features i vores app. Hvis man føler, at man står et heldigt sted, lige præcis lige nu, så kan jeg faktisk spille på min tal ud fra det sted, jeg står her. Det vil sige, at tallene bliver genereret ud fra GPS-koordinaterne. Så det er de tal, der bliver genereret, og det er de tal, jeg spiller på lørdag. Det kan være et heldigt billede. Det kan være, at man synes, at ens barn, ens søn, er fantastisk og har været simpelthen så heldig osv. Det held vil jeg gerne overføre til min lottotal. Så kan jeg uploade et billede af min søn i appen, og så ud fra ansigtsgenkendelse osv., ansigtsmønster, der bliver tallene også genereret. Lige pludselig har jeg et helt andet forhold til de tal. Og når jeg først har genereret de tal på baggrund af min søn, kan jeg vide, om jeg så ikke holder rimelig godt fast i de tal, også de efterfølgende uger. Så der er et heldigt hjerte. Føler jeg mig enormt heldig lige nu, føler jeg bare, at min puls og min hjerterytme er det helt rigtige sted. Så jeg faktisk har mulighed for at holde fingeren bag på kameraet på telefonen, og så baseret på det, baseret på pulsen,
så vælger den også lottotallet ud for det. Så lige pludselig begynder der at være noget gamification igen, og der begynder at være noget magi, vi ligesom kører tilbage i brandet igen. Så var der lottotrækningen, som jo i sin tid kørte bedste sendetid på tv. Nu har vi faktisk lavet den sådan, så nu kan man helt selv vælge, hvornår man gerne vil have udløst spændingen. Så der har vi bygget en trækning ind i appen. Man kan scanne sin lottokupon, og så får man simpelthen hele trækningsoplevelsen, hvor de rigtige tal bliver krydset af, ligesom man vil gøre med en blyant derhjemme i sin tid, bliver krydset af ind i appen, så man kan få den her spænding. Og apropos millionærfrokost, som jeg siger, vi holder, der havde vi en person inde, der havde vundet 6 millioner i lotto, og han havde kørt det igennem appen, og han havde så fået at vide, at han havde vundet. Og så kom han tilbage og sagde, prøv at høre her, hver gang jeg, det var så 2 år siden, han havde vundet, ikke? Et år siden, han havde vundet, hver gang jeg har en dårlig dag, hver gang jeg føler mig lidt nede, prøv at høre, så finder jeg kuponen frem, og så kører den igennem i appen igen, så får jeg at vide, at jeg har vundet. Så lidt magi er der kommet tilbage i brandet igen, men der er masser af muligheder for, at vi kan få iscenesat nogle ting igen, og det interessante er, det er egentlig den gamle form for magi, vi vækker til live igen på den her måde. Er vi på rette spor? Jamen, det er jo en langsigtet satsning, det her. Det er et langsigtet, det er et sejt træk, vi er gang i, men jeg synes, der er nogle ting, der indikerer, vi er på rette spor. Den sidste film, I så her, den anden bedst testede lottofilm nogensinde igennem de her 30 år, vi har været igennem. Der er tæt på 1 million, der faktisk nu har prøvet at se vores trækning og køre trækning igennem i appen. Vi kan se, vores gennemsnitsalder blandt kunderne, den er faktisk faldende. Vi formår at tiltrække lidt yngre folk. Vi er ikke helt, hvor vi skal være endnu, bevares, men at vi kan se, at det bevæger sig i den rigtige retning. Og så til sidst, så andelen af vores abonnementskunder, det vil sige dem, der spiller uge efter uge fast, den er også stigende. Så jeg håber og tror på, det handler om tro, Henrik, jeg håber og tror på, at vi har gang i noget af det rigtige, og det er i hvert fald den rejse, vi gerne vil fortsætte. Så til sidst vil jeg bare sige, husk nu at dele glæden, og pas på, at ord som programmatic conversion rate ikke tager magten over den gode branding. Det var alt herfra. Tak til Martin, og tak for 2 vanvittige gode film, som jeg synes på bedste vis illustrerer, hvad det store lærred i biografen kan bidrage med af følelser. Fordi jeg håber ikke, jeg var den eneste, der fik en lille smule gåsehud der. Det tror jeg, der var ret mange andre, der gjorde. Og det er noget af det, som biograflærret kan. Er der nogle spørgsmål til Martin, så er de meget velkomne til at blive stillet nu. Det er svært, når man sidder med et tår i øjnene, ikke? Ja. Er der nogen, der kunne tænke sig at komme til millionærfrokost? Det er bare i gang med at spille lotto. Kryds fingre på lørdag. At man får god mad derude. Ja. Jeg har spist derude, det er okay. Ja. Arndt? Vi hørte lige før, at man skulle op, men når man gik i branding line, så ville man opleve et kortsigtet dyk, før man ligesom kunne høste. Hvordan har I håndteret den debat, den diskussion, og har I haft den i forhold til? Jamen jeg ved faktisk ikke om jeg er 100% enig i den præmis, for jeg synes præmissen er lidt baseret på den form for kreativ, du propper ind i det. Jeg tror godt du kan lave en god branding selv nede i displaybanner og så videre. Eller du kan i hvert fald lave noget der bidrager til branding uden du taber kortsigtet salg. Altså, jeg køber ikke 100% den præmis. Jeg tror, vi skal til at retænke den der del. Altså, jeg tror, vi skal takle hele den måde, vi ser vores taktiske del på. Og den tror jeg, vi skal takle lidt anderledes. Og ture gør det til også lidt en form for branding. I hvert fald ture at flytte nogle emotionelle ting og budskaber ind i det. Sammen med de måske lidt mere rationelle ting. Formår vi at koble det rationelle kortsigtet med det emotionelle, så tror jeg, vi er fat i noget af det rigtige. Og det er der, jeg meget gerne vil prøve at tage den hen i stedet for. I stedet for det hele tiden ved den der diskussion om det ene eller det andet, ikke? Jeg tror godt på, at vi kan få både og, faktisk. En påstand, men jeg tror på det. Er der andre spørgsmål til Martin? Ja? Hvilke forbrug har stået for dig? Vi valgte at hooke op med Robert Bøjsen, som har været med i hele processen. Nu er det jo sådan relativt taknemmeligt at præsentere det i løbet af 20 minutter i dag, men altså, det er jo en proces, der er straks over et års tid, hvor de har været med ind over. Og mediebrug og så videre. Der er selvfølgelig mange, der har bidraget til det, jeg så står og præsenterer. Ikke? Ja.
og god dialog med medierne også, ikke? Ja. Det var også. Ja. Ja. Jeg var nysgerrig på, hvad årstal er den best rated lotto? Åh, det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg tror vi er i midten af 90'erne, uden jeg lige kan huske det helt præcis. Ja. Så du skal et stykke tilbage. Godt. Giv Martin en stor hånd.